Det gør jeg i hvert fald. Ja, det gør jeg. Ja. Ja. Ikke til svar. Ja. Ja, for det meste. Ja. Jeg køber meget økologi, men det er lidt dyrt. Jeg har Dyrt, været eller? zoneterapeut i over 20 år, så jeg er interesseret i alt, hvad der har med sundhed at gøre, ikke? Og vores måde at være på. Okay. At vi vågne over for, hvad det vil sige at være et menneske på denne her klode. Ikke? Økologi. Til hvad? Økologi. Nogle gange er det for dyrt, men ellers er det fint nok. Jeg vil gerne købe økologiske varer, men jeg er alene. Og min mand er lige død, og jeg må tænke på hvad det koster også. Det ved jeg ikke, hvad er. Hvis det er for dyrt, eller kan ja. du godt lide det, eller? Ja. Ja. Prøver på ikke at få madrester. Prøver på at spise op. Men ellers jeg har sådan en beholder til grønt affald stående udenfor, så det bliver til... Så du smider det ud, eller gemmer du det? Ja, jeg smider nok for meget væk, desværre.